Velkommen til Pack Engineering. Jeg hedder Ole Romose. Jeg er ejerleder af virksomheden. Pack Engineering er en virksomhed, som leverer proces- og pakkemaskiner til pharma, healthcare og kosmetikindustrien. I dag står vi i showroomet. Det er her, vores kunder kommer og tester udstyr, tester produkter. Og her er alle velkommen til at komme med deres tabletter, eller pulver, eller dåser, eller poser og få lavet en test og en analyse her. Vi tilbyder desuden også service. Vi har en afterservicepakke på alle vores udstyr. Serviceaftalerne har vi kan vi tilbyde 24/7, og vi har en forebyggende vedligeholdelseskontrakt, som vi tilbyder alle vores kunder. Og det betyder også samtidig, at der er tryghed i hele perioden og hele levetiden på maskinen. Vi arbejder ekstremt transparent. Vi er teknisk funderet stort set alle sammen, og vi analyserer kundens behov, og vi har egentlig også den her rådgivningsdel, som vi giver kunderne, betyder rigtig meget for ny setup. De agenturer, vi fører, det er Omago, det er Scanaware og CVC. På vores hjemmeside, packengineering.com, kan I finde al information omkring vores produkter og kontaktformular.